2012-holdet klar til sidste modul i lederkurset Ledelse og udvikling i praksis. Så folks, så er der samling. De er alle praktiserende læger, nynedsatte og erfarne sammen. Nogle har taget kollegerne med, andre kommer alene. Men de er fælles om en krævende hverdag, både som læger og som ledere. Når man er nynedsat læge, så tror jeg faktisk, det er vigtigt, at man meget tidligt gør sig klart, hvad det vil sige at lave ledelse. Og derfor synes jeg, at kurset skulle med i min rygsæk, for ligesom at jeg kunne trække redskaber frem. Vi har jo hver især været praktiserende læger igennem en årrække og har jo ledet personale. Nu er vi så gået sammen i et kompagniskab, og for os var det vigtigt at få en fælles referenceramme, en fælles platform for at lede. Og på et eller andet tidspunkt, hvis ikke man passer meget på, så får man det der skæringspunkt der. I det daglige bevæger vi os nede i et maskinrum, og der er vi faktisk rigtig, rigtig gode til at være nede. Og jeg er nu 58 år, og jeg synes, jeg efterhånden, så er jeg peaket op på toppen af min faglighed. Og det er måske også derfor, at jeg nu kan se det der lyset i, at nu kan jeg se på nogle andre sider af mit arbejdsliv. Og at der er, når man er nede i maskinrummet, så har man faktisk intet overblik. Og det billede, vi så har fået, jamen det er, at der er faktisk mulighed for at indtage en kommandobro. Hvis man gør det bevidst, så kan man faktisk stige op på den kommandobro, og så kan man få et overblik. Man kan se på søkortet, man kan udstikke en kompaskurs, og så kan man faktisk bevæge sig hen i den retning og hen til det mål, som man gerne vil. Det er meget, meget svært at gøre, når man er nede i materien, nede i det daglige liv, hvor patienterne vælter ind ad døren og vælter ud af døren, og der bliver ringet og bimlet, og alle vil have fat i os. Og det er den fornemmelse af et ydre pres, som kan overvælde fuldstændig, og som, hvis man lader det køre, så bliver man udbrændt af det. Presset udefra på praksis vokser, og det vokser meget kraftigt. Der sker utrolig masse opgaver, der kommer ud til almen praksis. Der er utrolig mange ting, nye ting, man skal forholde sig til og implementere i sin praksis. Så det ydre pres er steget meget markant de senere år her, og det er kun for opadgående. Og hvis man kigger indad til i praksis, så er praksis blevet større. Der er flere og flere læger, der går sammen med hinanden og laver flere lægepraksis. Og desuden så ansætter de mere og mere personale, så det vil blive ret store og komplekse organisationer. Så både på basis af et ydre pres og et indre behov kommer behovet for at kigge mere på, hvordan laver vi rent faktisk ledelse, og hvordan arbejder vi med at udvikle vores praksis og få den tilpasset hele tiden de forandringer, der sker i omgivelserne. Og det kræver en bevidsthed og nogle færdigheder i ledelse og i det at drive og udvikle en praksis. Vi har ikke en baggrund også læger for at kunne lede nødvendigvis. Og det her kursus i hvert fald givet mig og mine kompagnoner en indføring i, hvad ledelse, hvad samarbejde, hvad organisation er, har givet os en masse værktøjer til, hvordan vi kan lede vores praksis. Jeg synes, det er vigtigt, at når man er ung læge eller nynedsat læge, at man også tør gå i gang med at kigge på det her med ledelse. Og det kan man godt her, selvom man er nynedsat. Og selvom man tænker fra starten af, hvilket jeg gjorde, jeg har ikke rigtig nogen erfaringer, hvad skal jeg egentlig bidrage med her? Men der tror jeg, at jeg har kunnet stille nogle spørgsmål, som måske har kunne afklare noget for andre. Og så har de andre på holdet, som er vidt forskellige steder i deres praksisliv, kunne bidrage med rigtig meget viden til mig, som jeg kan bruge, og som de har kommet med og udøst af. Altså. Det her, det virker som om, at I snakker noget, der er vigtigt for at snakke om. Og så tænker jeg, så får I lidt mere tid til det. Undervisningen foregår både som fælles sessioner og i mindre grupper. Og der er mulighed for at besøge hinandens klinikker undervejs for at lære af de andre deltageres erfaringer. De 3 centrale elementer i kurset her. For det første, det er, at kurset løber over lang tid. Altså det løber over et år, og det vil sige, at der er tid til at fordøje de ting, som der arbejdes med. Det er mange temaer, vi arbejder med her. Så der er tid til at fordøje det og prøve at arbejde med det hjemme i egen praksis. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at man bliver sat i loopgrupper. Man arbejder i det her loopgrupper, som er en gruppe af kolleger på kurset her. Typisk 5-6 læger, som følges ad under hele forløbet her, som laver ting sammen, som har møder mellem kursusgangene her, hvor de er ude og se hinandens praksis, og de arbejder også med nogle opgaver, som de får her. Det tror jeg bliver et meget vigtigt element. Og det sidste vigtige element er det, at de arbejder med et projekt. De former et projekt ret tidligt i forløbet her, og så kvalificerer vi projektet undervejs, giver dem redskaber til at implementere og arbejde med projektledelse i almen praksis. Og her på den sidste dag, det er det, der sker her bag ved os nu, der er de ved at præsentere de projekter for hinanden, hvad det er, de har arbejdet med,
Og så vil vi så følge op på det og sige, hvad har I lært omkring det her med at lede projekter i egen år, hjemme hos jer selv i jeres egen praksis? Det, som posteren går ud på, det er at vise, at der er rigtig mange ydre påvirkninger, som er hårdere med at gøre. Vi bliver kritiseret for at slå folk ihjel. Vi bliver kritiseret for, at vi ikke bruger de rigtige værktøjer, men at der er de rigtige værktøjer. Og grønne pile betyder vores reaktion, altså vores aktion, vores proaktive måde at gøre det på, og at vi reagerer på de ydre røde pile, som vælter ind over os. Der er meget mere at tjekke på det. Den Henrik, der forlader det her kursus, er en læge, der tænker i ledelse i det daglige, og er i stand til at bevæge sig op på kommandobroen og se det hele i et større perspektiv. Jeg gyser ved tanken om, at jeg ikke havde meldt mig til det her, fordi holdt da helt op. Altså, tænk, hvad jeg var gået glip af. Jeg har lært vanvittigt meget om ledelse, og jeg har lært meget om mig selv, og jeg har også fået udviklet nogle rigtig gode ting i klinikken, så alle er meget begejstrede over, at jeg har været afsted, og det, jeg er kommet tilbage med. Kurset her har også givet mig en god indsigt i, hvordan jeg selv er som leder, og også en indsigt i, hvordan min kompagnon er som leder. Der har været flere øvelser undervejs her, hvor man har lært hinanden og sig selv meget godt at kende. Man er kommet ud i nogle situationer, hvor man har skulle træde lidt i karakter, hvor man har skulle tage nogle beslutninger, hvor man skal prøve at være leder. Og det er egentlig meget spændende at se sig selv og også at se sin kompagnon og lære sin kompagnon bedre at kende som leder og som organisator. Så I er ikke de samme, der går ud her, som Nej, der kommer ind? det er vi ikke. Vi er et skridt videre. Vi har fået meget ud af det her, og vi har en masse ting, vi skal hjem nu og implementere og køre videre med.